I sidste ende så gik jeg med Dandomæn, fordi jeg fik det anbefalet af flere andre. Dandomæn-team hjalp med implementeringen ved at være meget tilgængelige, både over telefon og chat. Jeg var overrasket over, hvor hurtigt de svarede, og hvor hurtigt vi fik løst de spørgsmål og udfordringer, jeg ligesom havde. Jeg har været mest imponeret over, hvor godt I tager hånd om jeres kunder. Både som vi har snakket om kundeservicen, men jeg blev også kontaktet af en website-specialist, som I har til at hjælpe nye virksomheder i gang, og fik en rigtig god snak med ham, både om siden og om mine muligheder, og han hjalp faktisk også ud over det med, hvordan man opsætter noget godt marketing og sociale medier og sådan noget. Jeg ville helt klart anbefale Dandomæn til andre. Jeg har faktisk allerede snakket med nogen, hvor jeg anbefalede, både fordi, at det er så let at gå til, og hurtigt at sætte op, og også fordi, at man har den her støtte i form af kundesupporten.